skal være fedt gammelt sted. Kom så, guys. Kan I så smile lidt? Nå, er det lidt nerve på? Jeg kender ikke så nerver. Cigar. The white keepkiller. Den hvide keepkiller. Har du en kommentar? Hold nu, han løber mærke. Han er plæn med græs. Det er ligesom op på Super. Det er ligesom, da vi spillede til 3 år. Yes. Lige mærke, vi skal lige ud og hakke det. Han er bare gjort. For helvede, det er flot. Ja, hvem er det, der spiller?